Så i dag der skal jeg køre på mine 2 venner. Min ene fætter, det er ham der. Bosch Hunter, som jeg kalder det. Og den anden det er Emil. Eller Emil et eller andet. Emil, gå så ind i din bil. Skal ikke have Superman. Og nu skal jeg til at køre fra dem i super høj fart. Og der går 3, 2, 1, farvel. Nu kommer jeg. Wow! Fuck! Nej, så nu ser jeg, hvad der er problem. Kommer I snart? Ja, det er ikke min skyld, at det er under en gruppe. Jeg giver simpelthen ikke til at styre. Og den skidt. Tror du mine er til at styre, hva'? Nej. Nej, netop. Den er lort til den her bil, jo. Det kan man ikke Nej, køre. det er kun fordi jeg har så meget fart på. Nej, jeg tror, det er flipperen. Men vi skal også have skudt nogle folk. Hallo, jeg er ude i kaffe. Du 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 du. Woo! Og jeg bare cocksucking. Nå ja, i bare her. Fuck, Emil, den kommer jo. Farvel. Jeg kan ikke styre den. Farveler. Det skal du nok sige. Er du væk fra dig? Fuck. Au. Ja, nu kommer jeg. Det er så højt. Hvornår kommer jeg? Indrøb det, I kan ikke nå mig. Min far, han siger, at Er jeg for hurtig? det der med en eller anden dinosaurus, der kommer fra vandet. Det er så faktisk meget sjovt. Så nu er den lige ondt på mesteren. Fedt. Hvad hedder den? Spørg min far. Jeg står til dig efter vi har optaget. Det der. Det var drogen. Nå, men kommer I? Nå ja, du er kørt forbi jo. Det kan jeg godt se. Det kommer nu. Du er kørt forkert! Åh, fuck, nu kører jeg lige en tur. Farvel. Så er det fandme smashcar, du. Ja, de har smashcar. Smashcar. Det Smashcar. dejligt. Smashcar. Jeg var ude på at smøre. Fuck that. Nej. Jeg blev smadret der jo. Kom der. Og hvis du skal en Mos Mastercar-bil, ikke også? Sådan det fint. Jo, hvad er det? Ford Fiesta. Ford Fiesta. Sådan, så skal vi ud og køre med det skørter. Hvad fuck er det for en bil? Fuck, den er lækker. Det er den her, den er faktisk på. I skal ikke lige dræbe mig.
Så gør jeg en Engine. 2 sekunder. Ikke dræb mig. Okay. Eller ikke køre i mig. Jeg skal nok beskytte dig. Sådan. Godt. Jeg kommer lige om lidt og lege Smash Crash med jer. Så lige op og lave noget heroppe. Det skal nok blive sjovt det her. Jeg kunne ikke smage i mig. Okay, vi har bare startet en stor smashkamp. Ja, det har vi. Okay. Ja. Har du ikke foran dem der? Ah! Øh, Bare lige blande dig udenom, og så hold dig væk herfra. og så fucking en ordentlig smashkamp. Bare lad holde jeres kæft. I kører den, og jeg kører den her. Det er fair. Nu har jeg en ny version. Skider jeg ikke, så kører I skal ikke, du skal tage en normal bil, Emil. Ja. Ja, det er bare sådan. Men vi skal tage en normal bil. Eller du skal bare tage den bil, I skal bare tage den bil, I plejer at tage. Jeg tror kun den er for sjov. Nu skal jeg se, hvem der er god til. Emil, du skal ikke tage den der. Jeg siger, at jeg skal få hjælp. Jeg dogger. Jeg gør mig. Nej, jeg har ikke gør mig. Nej, jeg rører. Jeg er fuldstændig. Der var en, der I går bare i gang med Smash Cars, og ingen joiner mig, eller hen til mig. Hallo, vi er mig og Peter. Hey! Ja. Hvorfor? For at komme dag med den suge. Nå, okay. Så bare kom hen til mig. Hvad hedder du? Toxic Junior. Jeg kan ikke finde dit navn. Så får jeg til at hjælpe dig. Så warp hen til mig. Jeg kigger bare lige på kortet. Og så er det sjovt på den lufthavn, som jeg Jakob.
Ja. Det er ved med at dø. Hvor er Jakob henne? Det ved jeg ikke. Ja, okay, det ved jeg ikke. Jakob! Det var alt vi nåede for i dag. Hej.